Da jeg er 10 år gammel, blev min mor syg med sklerose. Jeg ser hende falde om. Hendes første attack, der falder hun om i køkkenet, imens jeg sidder på spisebordsstolene. Der er sådan en bænk, og hun spørger mig, om jeg har lyst til at hjælpe med at rydde af bordet. Jeg siger nej. Hun falder om, og 1,5 år senere sidder hun i kørestol. Jeg brugte resten af min opvækst på at prøve at se, om jeg kunne gøre et eller andet for at fikse det. Jeg følte, at det var min skyld, at hun var blevet syg, fordi jeg ikke havde hjulpet hende. Så jeg bebrejdede mig selv. Og de få terapitimer, jeg fik hos en psykolog, da jeg var ung, gik på at prøve at hjælpe mit hoved med at forstå, at det ikke var min skyld, at min mor var blevet syg. Jeg havde nogle mareridt omkring, at der var nogle mænd med blå hoveder og flyvende øjne, som slog hele min familie ihjel. Og den drøm blev jeg ved med at få igen og igen og igen og igen. Og jeg kom altid for sent til at redde dem. På et tidspunkt så fandt jeg ud af, at hvis jeg ikke kunne være i kontrol omkring det, så kunne jeg måske prøve at være i kontrol omkring noget andet. Og jeg bliver ældre. Jeg bliver mere i stand til at gøre ting. Og det tager en fuldstændig forkert drejning i mit liv. Jeg føler, at det eneste, jeg kan gøre, er at prøve at tage kontrol omkring et eller andet omkring mig. Men det hjalp ikke noget som helst overhovedet, for der var ikke noget af det, jeg kunne være i kontrol omkring. Men jeg kæmpede desperat og prøvede at kontrollere. Og jo mere jeg prøvede at kontrollere, jo mere besat blev jeg af kontrol. Og jo mere var jeg drevet af at hænge fast i fortiden. At jeg så mig selv som et offer omkring min mors sygdom. Og senere død. Hun dør, da jeg er 24. Og jeg forsøgte hele tiden at prøve ligesom at gennemtvinge min vilje. Selv da jeg kommer ud efter mine 2 afsoninger, jeg bliver fængslet i min midt-20'er lige efter min mors død, der ryger jeg i fængsel, og jeg kommer ud igen, og det kører fuldstændig galt. Det bliver stoffer, og det bliver bare værre og værre, vildere og vildere. Og da jeg kommer ud af min anden afsoning, hvor jeg rent faktisk er rehabiliteret, er der en ting, som stadig sidder fast. Og det er mit forsøg på kontrol. Min stræben efter hele tiden at prøve at kontrollere verden omkring mig, kontrollere de mennesker, jeg kender, kontrollere udfaldet af forskellige situationer, prøve hele tiden at fikse, hvad der er sket, fikse, hvad der måske kommer til at ske, og fikse, hvad der sker lige nu og her. Det eneste, det gjorde ved mig, det var, at det rev mig i 1000 stykker. For jo mere jeg prøvede at fikse ting, jo dårligere gik det. Det kunne være, at det fungerede for en stund, og det gjorde det faktisk også for en periode med Beast Fitness, for det strak sig faktisk op indtil for under et år siden, at jeg havde det sådan. At jeg hele tiden forsøgte at fikse ting, at jeg hele tiden prøvede at gribe fat i verden og prøve at tvinge verden til at bukke sig efter min vilje. Og jeg var rigtig god til det. Jeg var rigtig god til at prøve at gennemtvinge min vilje og tage kontrol omkring ting. Og også nogle gange, måske mere end ofte, uden at tænke over konsekvenserne, hvilken indvirkning det havde på mennesker omkring mig, og hvad det kostede mig selv. For uanset hvor meget jeg prøvede at gennemtvinge min vilje, og uanset hvor nogle gange godt det gik i perioder, så blev jeg ved med at falde tilbage til følelsen omkring ængstelighed, utryghed, angst, bekymringer omkring fremtiden, anger for fortiden, og tabet af min mor, og hang fast i det her i årtier. Helt op til for under et år siden. Frederikke, hun kalder det for skæbnen. Nogen kalder det for processen. Jeg kalder det for Gud. Og det her, det er ikke en eller anden prædiken omkring religion eller min overbevisning eller noget som helst overhovedet. Fordi at du kan finde udfaldet andre steder. Det er evnen til at ture og give slip på de ting, som du ikke er i kontrol omkring og ikke kan have indvirkning på. For at blive fri af din fortidens lænker, slippe for dine bekymringer omkring i morgen, og rent faktisk at være i nuet. Det her det er noget af det, som jeg har kæmpet allermest med, og jeg er helt sikker på, at det også er noget, som du kæmper med. Du kan, hvis du har lyst, kan du dele dine egne erfaringer i kommentaren. Det jeg fandt ud af, det var, at jo mere jeg prøvede at klynge mig til kontrollen, jo mere begyndte tingene at smuldre i mine hænder. Fordi at det var lidt ligesom en kanariefugl, jeg prøvede at holde fast i, og prøvede at kontrollere udfaldet af dens eksistens. Luften forsvandt ud af den.
Livet, det forsvandt ud af den. Den døde i mine hænder, og det samme gjorde min tilværelse. I Beast Fitness har vi været ved at gå konkurs 2 år i streg. Det gik godt under corona. Efterfølgende rendte vi ind i nogle udfordringer med noget markedsføring og alt muligt andet kedeligt, som jeg ikke gider at belemre dig med lige nu. Men sagens kerne er ikke, hvad der skete. Sagens kerne er, hvordan jeg reagerede. Ikke hvordan jeg håndterede det, men hvordan jeg reagerede, for der er stor forskel. Jeg reagerede på det, der skete. Jeg reagerede på ting, der gik ned ad bakke, og jeg hoppede lige flux med hovedet først lige ned i det. Og jeg gik i panik. Jeg reagerede med at sætte en masse forskellige ting i gang, og kæmpede med næb og klør for at prøve at kontrollere narrativet, for at prøve at kontrollere udfaldet. Satte forskellige ting i gang i forhold til markedsføring og nye forløb og initiativer og alt muligt andet, som gjorde, at dem, som sad og kiggede med derude, de højst sandsynligt blev mere forvirret end godt var, og det samme blev jeg. For jeg vidste ikke, hvilken retning jeg bevægede mig i, og jeg fandt ingen tryghed i mig selv. Jeg kunne slet ikke hvile i mig selv, jeg kunne slet ikke være i det overhovedet, og jo mere jeg trykkede på, jo dårligere gik det. Jeg kan huske, at det er sommer, og jeg er gået fra kontoret, og jeg ligger oppe i parken, og jeg ligger og mediterer. Jeg prøver at meditere det væk, og det hjælper ingenting. Jeg ligger bare for det ene angstanfald efter det andet. Jeg har taget skoene af, fordi jeg havde hørt, at hvis jeg groundede mig selv og kunne mærke jorden mellem mine tæer, så ville det hjælpe mig. Jeg lå og kiggede op i himlen, og der var ingenting, der hjalp. Jeg lå bare og fik vejrtrækningsproblemer. Og det her, det er 1,5 år siden. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Hele mit eksistensgrundlag, det forsvandt imellem hænderne på mig. Følte jeg. Og hvis der var en ting, jeg ikke gjorde, så var det at tro på processen. Og der troede jeg heller ikke på noget, der var større end mig selv. Og jeg troede bestemt heller ikke på mig selv. Jeg fandt tillid til processen ved at gå i kirke. Og det er ikke, fordi jeg sidder og siger, at det du skal gøre. Det er slet ikke det her, det handler om. Det handler om at stole på noget, der er større end dig selv. At tro på processen. Og acceptere, at de ting, som sker i dit liv, 90% af gangene, er uden for dit kontrolområde. Og acceptere, at ting, som er sket. Og du kan på ingen måde ændre det. Det er 100% ude af dit kontrolområde. Du kan måske prøve at rette op på det, hvis det er, du har såret en anden persons følelser. Men ved at gå i panik over det, gør det tit og ofte kun værre. Lad os tage et eksempel. Hope taber en kop. Koppen går i stykker. Jeg begynder at råbe. Hope bliver ked af det. Koppen er stadig gået i stykker, og nu har jeg også såret min datter. Det kommer hun til højst sandsynligt at kunne huske resten af hendes liv. Alternativ løsning. Stoisk mindset. Trækker vejret, kigger på koppen, der går i stykker. Regulerer mine følelser, trøster min datter. Fordi hun måske er blevet ked af, at hun er kommet til at knuse koppen. Det er okay. Det er bare en kop. Samler koppen op. Min datter og jeg, vi går over til skraldespanden og smider den ud. Fordi du har en masse følelser inde i dig. Se det som en bil. Du sidder inde i en bil. Du er føreren. Du har rettet. Det er 100%. Du styrer bilen. Bilen er fuld af følelser. De må godt være i bilen. Men er det dem, der skal styre bilen for dig? Skal din glæde styre bilen for dig? Skal din vrede styre bilen for dig? Skal din angst styre bilen for dig? Skal dine frustrationer styre bilen for dig? Skal din sorg styre bilen for dig? Din melankoli, alle de her ting, skal de styre dig, sådan de tager fat i dit ret og kører dig et bestemt sted hen. Det tænker jeg ikke, at de skal. Hvis du derimod prøver at tage dig selv ud af ligningen og sige, jeg ved, at det her er mine følelser, som spiller mig et pusley lige nu. Hvordan kan jeg ellers håndtere det her? Der er en super simpel teknik. Træk vejret. Træk vejret ned i maven 5 gange. Det tager omkring 20-30 sekunder. Dybe vejrtrækninger. Det er med til at regulere dit nervesystem. Det er med til at grounde dig. Det er med til at gøre sådan, at du rent faktisk kan træffe en rationel beslutning. Og så begynde at se, hvad der sker omkring dig. At du rent faktisk kan regulere dig selv i forhold til situationen, som du befinder dig i. At du kan tage dig selv ud af ligningen. Men det er at stole på processen. Ikke fordi du skal læne tilbage og være en blind passager. Det er heller ikke det, det handler om. Du skal tage ejerskab og ansvar for dine egne beslutninger og dine egne handlinger.
Men du bliver også nødt til, hvis du godt vil have ro og tro på, at så længe du gør dit bedste på dagen, så er det godt nok. Og så skal du nok bevæge dig i den retning, som er ment for dig. Men også tro på, at der rent faktisk er noget større. Om det er den proces, som du er i, som jo er større end dig per se. Om det er det, du tror på. Eller om du tror på, at skæbnen sørger for, at alting lander, hvor det skal. Eller du ligesom jeg har fundet frem til, at nu har jeg prøvet alle de andre ting. Og det er alt ikke skid. Men hvis jeg sætter Gud først i mit liv, og jeg stadig er på dupperne og tager ejerskab og ansvar, så er jeg ikke bange for processen længere. Jeg er ikke bange for, hvad der kommer til at ske i morgen. Jeg er ikke påvirket af, hvad der er sket engang. Jeg fokuserer på, hvad der sker lige nu og her. Vær til stede, vær nærværende og give den mit bedste. Det fikser ikke alting. Det er ikke fordi, at det er en lykkepille, og det bare sådan bing, så er alting væk. Det er ikke sådan noget, en eller anden magisk medicinering, der gør, at dine følelser bliver slukket. Det er ikke det, det handler om det her. Det her, det handler om at styre dine tanker i en bestemt retning. Fordi at udfaldet udenomkring, og det tryk, der kommer fra omverdenen, er konstant. Trykket er konstant, og du kan ikke gøre noget ved det. Der er nogle ting, du kan ændre på. Men der er langt flere ting, du ingen indvirkning har på whatsoever. Det, du derimod kan gøre, det er, at du kan styre dine tanker, du kan styre dine handlinger, du kan vælge, hvilke tanker du fylder dig med. Og hvis du skal have et eksempel, så prøv at tænke på det her. Kan du oprigtigt være nedtrykt og være taknemmelig på samme tid? Det kan du ikke. Og husk på, hvis du kan styre dine tanker, og du sjovt nok ikke kan være nedtrykt og taknemmelig i samme øjeblik, så kunne du i realiteten begynde at lege med dine tanker, som er noget, du er i kontrol omkring, uden omkring alt andet, hvad der er sket, og begynde at flippe tingene rundt, og begynde at søge et andet sted hen i dit hoved. Og når du gør det, så kommer dit liv til at se sit andet lys af hvem? Ikke af din nabo, men af dig. Det her, det handler ikke om at fikse alting i et snuptag, og at det her det er noget, som løser alting i morgen. Det handler om at sætte en bestemt agenda og en retning for dig selv, hvor du bryder ud af og bebrejder dig selv for ting, som er sket. Frygte for fremtiden og være nærværende. Vær taknemmelig og vær til stede lige nu. Tag handling på de ting, som byder sig. Og sige nej tak til de tankemønstre og adfærdsmønstre, som bringer dig et negativt sted hen. Det er essensen af det hele. Det er super svært, men på samme tid super simpelt. Men husk på, intet godt kommer nemt, og intet bliver rigtig godt uden at prøve. Så hvis du ønsker forandring, så er det dit ansvar at tage ejerskab omkring de her ting, og styre dig selv i den retning, du ønsker at bære. Hvis du ønsker at blive fri af fortidens lænker, så slip dem. Her har du nogle af nøglerne, så tag dem, og lad mig høre, hvad du synes i kommentarsporet.